der er indikatorer på, at der er et massivt fald af motivation blandt unge mennesker for at blive ledere. Kan vi gøre noget ved det? Skal vi gøre noget ved det? Hvad tror du årsagen er? Kan du tage det stikord og ligesom tale ud fra det? Når vi taler om, at den unge generation er mindre interesseret i at være leder end historisk, så kan vi måske starte med at glæde os over det. Altså før vi gør til en bekymring. Der er også et bekymringsmæssigt aspekt, men lad os starte med at glæde os, potentielt set glæde os over det. Mm. For der er jo analyser, der viser, det er et Harvard-studie, der blev foretaget i den store koncern GE, at dem, der vælger at være leder på niveau 1 og 2, de afkorter 3-4 år af deres livstid. Så du gør sådan set potentielt set dit liv kortere, altså i absolut tid, i det du påtager dig det ansvar, det er at være leder. Og er det det værd? Ja, så skal det i hvert fald være helt ekstraordinært formåls- og meningsfyldt for dig, fordi det potentielle offer ligger der. Ja. Så måske de er eksistentielt en lille smule klogere end min generation og generationer før mig. For mig så repræsenterer den yngre generation på arbejdsmarkedet også den generation, der definitivt går op med den falske sandhed. Det er tid og penge. Ja. Hvilket så i egen ret er en falsk sandhed, fordi tid er tid og penge er penge, og tiden går og kommer altså igen, og der er ikke nogen som helst form for begrænsning på, hvor mange penge vi kan få, så tid og penge er som vand og olie, de bliver aldrig nogensinde et og samme. Men når du kigger på analyserne, så det der er interessant, det aldersspænd af dem, der er født fra 1985 og frem, de prioriterer den frie tid højere end den tid, de bruger på arbejde, hvilket er væsensforskelligt for min generation og tidligere, hvor vi faktisk prioriterede tiden på arbejde mere end den frie tid, fordi vi troede på, at den tid, vi investerede i arbejde, ville give os nogle privilegier, der gjorde det godt kunne være, at vi havde mindre fri tid, men den tid ville så til gengæld give sig helt forfærdeligt meget mere mening. Og det bringer et andet paradoks frem, som vi fuldstændig glemmer, det er, at historisk set, så har det jo været sådan, at dem, der arbejdede mindst, de tjente mest. Så du havde sådan set en dobbeltwhopper af et privilegium. Ja. At du var den, der tjente mest. Altså, du var en del af de 2% i samfundet, der tjente mest. Ja. Og du arbejder også mindst. Den kur er knækket. Så dem, der tjener mest, arbejder også mest. Og derfor kan det jo være, at vi står med en generation, der har forstået, at tid immer væk er en eksistentiel møntfod, der er vigtigere end penge.